Sådan med alt det, der er rød, det er dem, som ikke har nogen artikel. Så der er sådan en gammel en. Fra 1920. Men det er sådan mere sådan et, som en dragfly hangglider, men altså en dragfly hangglider er også et svævfly. Så et glidetal på 6. Så den kan altså dog nok glide ned ad en stejl bjerg. Kan altså dog nok svæve ned. Så er der sådan en fra før 2. verdenskrig. Nå, det er sådan nogle, der står på museer med rundt omkring i Tyskland sikkert også. Så den har et glidetal på 17 med 72, så det er så nok lidt svært at blive til Mikkelsen under 20. Så skal det i hvert fald være meget kraftigt. En gravner baby. Fra 1931 og 6.000 af dem, så den der, men der er nogen, der flyver rundt endnu, som har dem for sjov skyld. Så der er bygget 6.000 af dem, der var der mange. Så det må vi heller lige læse, altså det er mange, det er et svævfly, der er bygget flest af i hele verden. Og så kun et glidetal på 17, hvilken er mega elendigt. Så lad os gemme den også, fordi derovre, der er bygget 6.000, det er så helt vildt. Og så mange, de står så på Teknisk Museum i Wien. Hænger den der. Også et glidetal på 17. Så er der en anden en. Også 1937. Et åben klasse amerikansk. Swister, den er nok mere end 17. Nej, den er også glidetal på 17. Så det var ikke meget. Så sådan en gammel KA8 med glidetal på, jeg ved ikke hvor meget, det var 27, så det var højt jo. Og det var så den der. Minibus har jeg jo så aldrig åben. Jeg kan ikke gå dem alle sammen, fordi der er flere hundrede. En mini-Nimbus. Altså, de er jo mega. Bare det, den hedder, det der Champions og noget med Nimbus, så koster den altså flere hundrede tusind kroner. Det er ligesom sådan et Mercedes. Så glidetal på 42. Og et spændevidde på 15. Så det er jo så, enten er det en 15 meter klasse, hvis der er flaps på, der er der også 15 meter klasse. Men altså 15 meter klasse, glidetal 42, det er så ikke sådan særlig meget i dag. Men altså, det skal nok koste en masse penge, den her. Den koster nok en masse penge. Nej, 15 meter klasse er det vist op imod 50. Et glidetal på omkring 50. En af dem i 15 meter klasse har glidetal 50, og så i 18 meter. 18 meter klasse er de oppe på 55 med den der Junker JS3. 55 og på vej mod 60.
Så hvis man flyver med et fly, et 15 meter klasse, et fly, der har glidetal på 49 eller 50, og man har 42, så har man altså et stort handicap. Så var det jo fint nok, og den koster garanteret også det hvide ud, og den koster 500.000. Hvad koster den her 1 million eller så? Så lad os lukke den ned. Eller det ved jeg ikke, burde man, der er jo kendt minus, hvis vi skal have de der. Så skal jeg næsten, ja, så skal jeg have den med, så. Ej, så skal jeg jo have den med der. Og så skal den rykkes hen til de der Champions. Roland Schneider. DG Glasflygel. Og der har vi Champions. Det er, den skal rykkes så deroppe omkring. Så må de gøre det to gange. Glaser Dix. Skal lige rykkes. To pladser. Der har vi en Champions. Og så en mini Nimbus 15 meter klasse. Standard Sio skulle lige rykke den ned. Ventus er en 15 meter, så der er Mini Nimbus. Mini Nimbus 15 meter klasse med glidetal 42. Og så er der den der Ventus 15 meter klasse Ventus. Se om de glider til 49, den gamle af dem, så den er meget bedre. Og så faktisk den der Ventus 2 har altså kun glidetal 46. Og så er der så Nimbusen, den store. Men lad os lige gøre det i rækkefølge. Og det var så nogle nye, det var så Grob Aircrafts, som har lavet de der Twinners, de her. Som også bliver brugt som altså Twinners Tier 2 og 3. Det minder meget om ASK1, så det er sådan Twinners Tier 2, den der, tror jeg. Jeg tror, jeg fik lukket dem ned. Så er det den der, jeg ikke kunne finde, jeg kan huske mange år. Det er simpelthen den her, der kan flyve op til 78.000 fod. 24 km højt, 500 km i timen. Det er også verdens eneste fly, der kan, propelfly, der kan gøre det. Så den skal jeg lige skæmpe ned, og så, og så er der Twinners Tier nummer 1, men den har jeg altså ikke sammen, den har andet hjul. Den sender kun et hjul. Så det kan være, at den findes i en version med to hjul. Nej, den har også kun en hjul der. Så er det så Twinners Tier 2 har ligesom ASK21 har dobbelt hjul. Ligesom der ASK21 har sådan dobbelt landingshjul og et hjul på halen her. Og glidetal 36,5, men det er jo stadig bedre end ASK21. Så er der en Twinners Tier 3. Som også har dobbelthjul, så Twinners Tier 3 kunne være et godt skolefly. Glidetal 38. Så det er de der lidt tyske glider, så lige lukke den ned, så lukke den ned nu. Så fandt med de her, hvor de skriver dem ned, de hører ikke til nogen steder. Det er bare nogle sjov, som den der Grabner Baby der. Så er det de der Roladens, de der LS holdt. Så jeg tror lige, jeg må tage en pause, fordi nu jeg sidder og snakker en time. Jeg er op til 57 minutter, splitter af hvert 15, lidt over 15 minutter, så
Så jeg vil lige tage en pause nu 1:15, og så kan jeg lige uploade det her, og så kan jeg lige oplade kameraet, så kan vi så fortsætte det, jeg har snakket, og jeg har snakket mange timer, der er lige så snakket, jeg er ikke færdig, der er nemlig mange nu. Så. Så jeg lægger lige begyndt at uploade de her. Jeg laver en ny serie og sådan noget. Så jeg vil gemme nogle, jeg begynder at skrive nogle af de andre ned af de der krop. Eller dem, jeg har skrevet et par stykker af dem ned, de der, som ikke hører til nogen steder. Som det der Strato, den der propel, der kan flyve op i 78.000 fod, den hører jeg ikke med til svævefly. Så lige gennem et par stykker af dem, og så de der Pilatus på træningsjetfly og Beechcraft. Penge af 360 og sådan noget. Jeg kan lige få dem væk, så man kan nok gøre noget svævefly. Så kan vi fortsætte der igen, jo. Nej, fordi de står jo i mere og mindre i orden nu, sådan lidt. Så det er jo meget nemt at lige kigge igennem og så. Så nu jeg lige tager en pause, så vil jeg uploade, og så vil jeg lave en ny tekst til det her.